min far. Ja, farmand. Det er gang i rensning herovre, du. Narkosmugling, du. Det er grove løjer. Fed tur til Holland. Det var sindssygt, mand. Hvad med dig? Har du noget? Det har jeg. Så du lige lægge den der? Hvorfor? Nej, jeg Det er bedre. Det må du godt. Ja. Masser. Hans store pik. Hey, han tog da ikke den der læb på madgøren? Nej, de kom igennem. 2 gange. Og jeg tror ikke, vi kommer udenom. Jeg var meget veludrustet. Det tror jeg, vi blev enige om. Nej! Du skylder mig en ny læb. Jeg kan godt love for. Læb på mad. Det er ikke sidste gang, jeg gør det der. Det blev erstattet. Jo, så er det sidste gang, jeg gør det. Den er Er helt du gal. rød med Den er narko, helt gal. mand? Så blev det fandme søndag. Ej, jeg vil gerne have det samlet op. Det er ikke meget kastet på jorden. Hallo? Det er ikke meget kastet på jorden. Det er ikke meget kastet på jorden. Så er det ikke. Vi kan lige få jeres, hvad hedder det? CPR-nummer. Det må vi gerne få, jo. Bare slå ham i nakken, mand. Jeg slår ham også i nakken, når jeg knipper ham. Har du fået noget at drikke? Masser af drink. Jeg skulle have mere kokain i lommerne, end hvad den er værd. Meget lov, Kim. Hey, hvad er det? Center for sundhed over? Ja. Så bare lukker lås lortet. Vi er alligevel for fulde til at køre. Blandt taklet. Hvad fanden? Ej, politimorgen! Prøver han at løbe? Han prøver sgu at stikke af for straffen. Nå, politimorgen, mand. Nå, for helvede, mand. Så bliver der kigget over på mand. Jeg synes ikke, det er for meget at give ham peberspray. Ej, det er politimorgen, mand. For helvede. Hvad? Sådan, mand. Ja, brug noget vold på ham. Vold! Peberspray, det plejer jeg sgu at bruge, når jeg anholder folk. Og det er også det, når man skal sække blå piger, ikke også? Så bruger man lige så meget vold. Det gør man. Jeg har knippet 13-årige, hvor jeg brugte mere vold end det der. Ja, ikke også? Nå, det er jo pissefrækt, mand. For helvede. Hey, Planbæk. Skål. Så blev det søndag. Det bliver fucking søndag i dag. Nå. Nej, de skal lige låse den af. Ja. Ej, har du revet håndtaget af nu? Nu er de ødelagt bilen. Prøv at komme her og kigge. Ja, fordi inden da, jeg Kig herinde. er uddannet mekaniker. Inden da, så jeg, at bilen var 100% funktionel. Ja, prøv at komme her. Film det her. Film det herovre, mand. Se der. Ødelagt håndtaget. Hvad fanden? Ja. Hvor fanden blev håndtaget af? Det var Mike ikke glad for. Ja. Det var Mike ikke glad for det der. Det gør han ikke. Planbæk. Jeg skal også sige med sammen. Udtale Planbæk. Han blev ikke glad for det der. Hey, der er noget med noget forstærkning. Der er noget med forstærkning. Forstærkning, vi kan ikke trække hele døren af selv, vi kan også håndtaget. Jeg tror ikke bilen lige. Det skulle være den nye Passat, er det ikke? Det er altså en meget flot udgave. Jeg tror, det er en diesel eller en benzin, Planbæk. Nej, hvis du kigger her på væggen, så vil du se en diesel. Ej, det er nok en benzin over på den side gå ind. Prøv her. Fanden, orange blink, er det ikke kun til vejarbejde? Nå, tror jeg ikke bare, vi skal stikke af, inden de finder ud af, hvem vi er? Jo. Det er godt være, at vi skal skride helvede sted. Halløjsa. Hvad fanden? To frække fyre der, du. Det er godt noget for. To frække fyre. Det er sgu da ikke asfaltlæggere. De udgives for at være asfaltlæggere, men... Jeg tænker med mig selv, Planbæk.
Skal vi gå den tur? Skal vi gå lige nu? Watch over. Smutter. Og I må hænge jer. Siger du? I må hænge jer. Fortsat god lørdag, mener du søndag? Jeg tager den for afstand af. Du skal høre her, drenge. Du har en chance for at gå herfra. Hvis ikke pisser herfra nu ud, Hans. Det bliver for lot. Skal vi gå imod Statoil? Ja. Vi går i retning af Statoil. Jeg er ret kendt i Slagelse. Nej, mod Statoil. Statoil, det er en meget bedre sted at gå i retning af. Så går jeg sprut. Så kan vi... Plambæk. Hvad hører at vi to vi var i Odense for et øjeblik siden, og det kun tager fart derefter. Så tager de bare Jonas med. Hvad var det griner? Så hopper han ned bag bilen, og så sådan her. Så begynder han bare at løbe. Hey, det der kommer vi ikke ud om. Det var skægt. Det var bare mega skægt, det der. Jeg er inde på, at han var sgu offeret for en voldsbyrde fra politiet selv. Ej, dømmel. Hey, er den de kalder H.B. Hansens plads? Det kunne jeg godt lide. Midt i december måned. Halløj, det er altså meget pænt fyr. Jeg synes, at Plambæk skulle bures ind for at være så smækker lækker. Og den der tartas. Må vi se tartas? Ned med trus. Vis mig din røv, Plambæk. Jeg ved, du har den. Plambæk. Hvor er den as? Du ved, den as, jeg elsker smæk. Kom på den. Det kommer nu. Der røv nu. Der var røv. Må jeg præsentere Plambæk røv? Plambæk vrærøv. Nå, vi ses senere. Ha' det godt.